Og Viggo Johansen, det var jo noget af det, du også var lidt inde på, at de fortæller jer, at de har samlet mod, og de har fyldt i rygsækken, og nu vil de gå. Og hvad sker der så? Ja, den erkendelse, den kan være meget, meget kortvarig. Det kan dreje sig om sekunder, men det kan også dreje sig om minutter og timer, og måske en dags tid eller to. For nogen kan det være længere. Så det rent faktisk siger, hvis de skal tage skridtet med at forlade den her mand, så skal de være sikre på, at de kan få den hjælp, som rent faktisk gør, at de kan klare sig. Så det er meget, meget vigtigt for dem at have et sted at rette henvendelse til og få den nødvendige hjælp. For ellers så falder man tilbage til den her lille osteklokke, som det rent faktisk lever i, og kan ikke komme ud af den. Så det, du står og siger til mig, det er, at der muligvis sidder nogle kvinder derude lige nu, som egentlig er klar til at bryde af forholdet, men som ikke ved, hvordan de skal gøre det. Lige præcis. Det er meget vigtigt for dem, i hvert fald de her kvinder, som vi har snakket med, det er meget vigtigt for dem, at de ved helt præcis, hvor skal jeg gå hen og få den nødvendige hjælp.